Det er ikke en Pollock. Sikker? Ja, selvfølgelig er jeg sikker. Hvordan kan de vide det? Jeg er ekspert. Jeg ved det. Jeg må bede mig om at underskrive en frafaldserklæring. Hvad for fanden er lige lidt? Er det hele? Sker der ikke mere? Er det hele? Hvordan det? Ja, vi er færdige. Vent! Er der nogen problemer? Skal de ikke lave nogle prøver? Jeg behøver ingen prøver. Du spørger efter prøver. Prøver? Ja, det er det, jeg prøver for helvede! Jeg behøver ikke nogen prøver. Må vi ikke tage den igen? Ja, det kan bare gøre videre. Jeg vil sætte de prøver for helvede! Jeg behøver ingen prøver. Hvordan kan de vide det bare ved at se på det? Ja, det hedder ekspertise. Det hedder pis og papir. Altså, de har tilkaldt mig for at få min viden. En ekspert sidder inde. Hvad? En ekspert sidder inde. En ekspert sidder inde med viden. Han er en, der ved den slags. Og hvem er mig? Jeg ved altså ikke nogen. De har tilkaldt mig for at få min viden. Mit job er at vide sådan noget. Det er meget muligt deres job, men det er mit liv for helvede. Hvad havde de ventet? Det nytter ikke noget at være brutal. Det kører rigtig godt. Det var ikke min mening at være uhyggelig.